Jeg vil her prøve at vise følgende regneregler med vektorer, som med vektorer er ligeglad med retningen. De står i associativ lov, så vi kan sætte parentesen, som vi umiddelbart har lyst til, når det bare er summen af vektorer. Vi kan gange skalarer på summen af vektorer, vi kan gange summen af skalarer på en vektor, og vi kan gange to skalarer sammen og gange dem på en vektor. Hvis vi viser dem her, så starter vi bare fra en ende af og benytter at hvert at vores vektorer kan opstilles koordinatsætvis, og når vi begynder at lægge dem sammen osv., så regner vi på dem som almindelige tal. A plus B opskrives som koordinater. Så lægger vi første koordinaterne sammen og anden koordinaterne sammen. Dem kan man så bytte rundt på, for 2 plus 3 er det samme som 3 plus 2. Og så kan vi splitte den op igen og sige, hvad står der her? Jamen, der står B1, B2, som er det samme som vektor B. Her står der A1, A2, som er det samme som vektor A. Den associative lov, A plus parentes B plus C, jamen vi stiller dem op koordinatsvis igen med A, B og C. Og så regner vi først parentesen ud, og herinde kommer det til at stå B1 plus C1, altså koordinat for først. Og anden koordinaterne lagt sammen. Så har vi to vektorer, vi skal lægge sammen, så gør vi det hele en gang til. Alle første koordinaterne lagt sammen, alle anden koordinaterne lagt sammen. Og så kan vi jo splitte dem, som vi har lyst til. Vi kunne prøve at sætte en parentes her. Så har vi følgende. Okay, hvad er det her for noget? Jamen det er det samme som at stille A1 over A2 og B1 over B2, som igen er det samme som vektor A og B. Og den sidste her C, den bliver stående og er selvfølgelig det samme som vektor C. Så skal vi prøve at gange en skalar på vores sum. Og der stiller vi den op, ligesom vi gjorde tidligere. Vi regner først summen ud. Koordinatsætvis for A, koordinatsætvis for B. Lægger første koordinaterne sammen med anden koordinaterne. Det her det er bare et tal, og det her er et tal. Hvis vi har en skalar, som ganger vores vektor op, jamen så ganger vi den selvfølgelig ind på alle første koordinaten og ind på anden koordinaten. Og eftersom det her bare er almindelige tal, så må vi gange t ind i parentesen. Og så kan vi kigge på det her udtryk og sige, hvad er det for noget? Jamen det er jo det samme som t gange a1 over t gange a2 plus tb1 over tb2. Og endelig kan vi sige, at det her det er jo det samme som at gange t på vektor 1. Og det er det samme som at gange t på vektor 2. Og også skrevet på følgende form. Så kan vi lægge to skalarer sammen. S plus t gange a. Vi skriver det op koordinatsvis. Og s plus t kan vi jo sige, at det er det samme som gange første koordinat til vektoren. Tilsvarende gange anden koordinaten. Nå jo, men der så vi lige før, at det der det er et tal, og det der det er et tal. Så ganger vi bare a1 ind i parentesen og får s gange a1 plus t gange a1. Tilsvarende hernede for a2. Og så kan vi jo splitte den lidt op igen. Og sige, hvad er det så er det samme som? Jamen det er jo s gange a1 over a2. Som igen er det samme som s gange vektor a. Og så er der t gange a1 over a2. Som igen er det samme som t gange vektor a. Så er der den sidste. T gange s gange vektor a. Jamen vi skriver det op. S gange A1 over S gange A2. Gør det hele en gang til. T gange S gange A1. Og så kan vi trække produktet af T og S uden for vores vektor. Og så er vi færdige. Hermed har vi så bevist de fem formler. Der var for at regne regler med vektorer. Nemlig dem vi så i boksen her. God fornøjelse.